kunne se på titlen, vil jeg i dag lave en vlog over min weekend, hvor jeg simpelthen vlogger fredag, lørdag og søndag, fordi det synes jeg bare kunne være lidt hyggeligt. Også fordi jeg skal nogle specielle ting her i weekenden. I dag skal jeg ud og have lavet negle med min veninde, og i dag er det jo fredag, så vi skal ud og have lavet negle, når jeg skal til barnedåb i morgen, og hun vil også bare gerne have dem med. Som jeg også lige kunne høre før, skal jeg til barnedåb i morgen, så der skal en masse spændende. Nu er jeg i hvert fald til at få ret mit hår, bare sådan gjort mig klar på, når jeg er ret smadret i mit ansigt, så ja. By the way, det her det er faktisk kun min morgen med. Jeg har ikke rigtig fået opdateret, men det er mest fordi, at da vi var inde i fri, så sådan noget, og fik lavet vores negle, ja, jeg fik ikke særlig meget filmet, og der er ikke rigtig nogen speciel grund til det. Jeg tror bare lidt, at jeg glemte det. Men det var ikke hende, I kunne se på klippet lige før. Det var bare en anden veninde, som vi fulgtes med, fordi hun skulle ned til bussen. Det var ikke hende, jeg var sammen med, det var en anden af mine veninder. Det her, det er jo så det endelige resultat af neglene. Jeg synes selv, at de er blevet mega fine. Jeg er så tilfreds med dem, så det er i hvert fald godt. Og nu er klokken 5:30, tror jeg snart den er. Og så vil jeg gerne bare spise risengrød her til aften og sådan noget. Og så bare hygge med fredagslæg og det hele. Så ja. Og jeg skal til barnedåb, så derfor jeg lige har taget mit tøj på. Jeg mangler bare lige min bindetrøp, men jeg skal lige sådan gøre mig klar først. Så imens så tænker jeg, at jeg kan fortælle lidt om i går. Jeg fik ikke filmet så meget i går, så ja. I går der fik mig og en af mine veninder lavet negle, som I kan se her. Det er det egentlige resultat. Meget tilfreds, de er mega flotte. Jeg ved ikke, om jeg viste det i går. Det kan godt være, jeg gjorde det. Nå, men i hvert fald, de er mega flotte. Og det modstof, jeg fik dem med i lyserød. Jeg skulle nok ikke sige en pige barnedåb. Det er min lille fætter. Men jeg synes stadigvæk, det kunne være nu til den her, tror jeg. At det var med lyserød, ikke blå. Så det gjorde jeg. Så ja. Og så var vi også inde på John Juice og finde at drikke og nogle ting. Så det var også mega hyggeligt. Det var ikke bare en hyggelig dag i går. Jeg fik heller ikke med i går.